Den er fandme god. Mæk. Er du ved at dø, Bastian? Så sagde han ikke var stærk. Ej, det er færdigt nu, det er færdigt nu. Fucking easy. Gør det derhjemme. Husk at stoppe. Det kommer op i hjørnet her. Eller her, eller her, eller her. Op i hjørnet. Op i hjørnet. Så like videoen, hvis I synes, at jeg skal spise flere. Ja, det kan også være vandmænd og rødent æg og sådan noget. Det må I gerne nede i kommentaren. Hvis vi får 50 like, så bliver der spist vandmænd. Skal vi lige skaffe en vandmand? Kan jeg sagtens.